Hej med dig. Hvor er det godt, jeg lige nåede at få øje på dig. Jeg er nemlig på vej ud at løbe. Nej, spæne. Nej, spurte. For jeg kan nemlig løbe rigtig, rigtig stærkt. Jubi! Nej. Hallo. Du har da vist fart på i dag. Undskyld, Hippo. Der løb jeg vist lidt for stærkt. Så I det? Pladask, sagde de. Lige ned i Choppy Hippos mudderbad. Nu har jeg mudder over det hele. Men jeg elsker altså bare, når der er godt med fart under fusserne. Vil du med ud og løbe rigtig stærkt sammen med mig? Yeah! Lad os så komme afsted. Nå, nej, vent lidt. Før vi skal ud og løbe rigtig stærkt, så er det vigtigt, at vi husker at varme godt op. Er I klar? Først tager vi den ene arm og svinger den rundt, så vi tegner store cirkler i luften. Rigtig store cirkler. Sådan. Og så gør vi det med den anden arm. Tegn så store cirkler du kan. Og så en gang til med den ene arm. Sving den så hurtigt som en vindmølle. Og så en sidste gang med den anden arm. Men nu gør vi det så hurtigt som en helikopter. Sving! Der var jeg lige ved at flyve op i himlen. Kom, nu skal vi hoppe på et ben. Løft dit ene ben op og hop så på det andet. Kan du holde balancen? Pas på, du ikke vælter. Og så hopper vi på det andet ben. Juhu! Hvor er du god. Lad os prøve en gang til. Først det ene ben. Og så det andet. Se, vi hopper ligesom en bold. Boing, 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 boing. Puha, jeg får helt sved på panden. Nu skal vi lave sprælle. Stræk armene op over hovedet, mens du hopper på benene. Juhu! Se, hvor vi spræller. Så skal vi række armene op mod himlen og se, om vi kan plukke skyerne ned. Kan du nå dem? Og nu bukker vi os ned og klapper jorden. Og nu gør vi det igen. Pluk skyerne ned fra himlen. Sådan. Og så ned og klappe jorden, så den bliver helt flad. Klap, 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 klap. Og til sidst skal vi løbe på stedet så hurtigt vi kan. Er du klar? 3, 2, 1, løb! Nøj, hvor er du hurtig. Phew. Nu er vi godt varmet op, klar til at løbe rigtig, rigtig stærkt. Pas på mudderbadene derude. Woohoo!